skal jeg kode rumtermostaten til styringsboksen. Vi har 2 forskellige rumtermostater. Vi har en digital udgave og en analog. Det vi gør, det er, at vi holder R-imbus-knappen inde, indtil zone nummer 1 begynder at blinke. Det gjorde den der. Så holder vi knappen inde, indtil der står sæt i displayet. Det kom der. Den her rumtermostat er nu kodet på zone 1. Vi koder den analoge på zone 2. Det gør vi, at vi holder R-imbus-knappen inde igen. Zone 1 vil begynde at blinke. Med et kort tryk hopper vi over på 2'eren. Nu er det 2, der er klar til at modtage. Vi holder sæt ind, indtil dioden stopper med at blinke. Der er mulighed for at kode en rumtermostat til flere zoner. Det er simpelt. Vi holder den inde, så aktiverer zone 1 igen, hopper videre til 2'eren, og videre til 3'eren, hvis det er den, vi gerne vil have den på. Holder sæt-knappen inde. Den her rumtermostat styrer nu zone 2 og 3.